Vi er blevet rigtig gode til at lave nyretransplantationer. Langt de fleste transplanterede nyrer, de holder i rigtig mange år. Desværre går det nogle gange galt umiddelbart efter transplantationen. Jeg har forsket i, hvordan vi kan opdage de her komplikationer på et tidligere tidspunkt. Men allerførst, så vil jeg fortælle jer lidt mere om, hvorfor det er, vi laver nyretransplantationer. Nyrerne er livsvigtige organer. De sørger for, at kroppen kommer af med affaldsstoffer, opretholder vand- og saltbalancen, og så danner de livsvigtige hormoner som EPO. Det er det hormon, der danner de røde blodlegemer, og det er helt essentielt for alle mennesker, ikke bare cykelrytterne. Vi har alle sammen to nyrer, som har et helt fantastisk teamwork. Hvis den ene bliver lidt træt, så tager den anden straks over og udvider kapaciteten. Desværre er det sådan, at alle medicinske sygdomme, de rammer begge nyrer. Hvis ikke nyrerne fungerer, så kan man få en maskine til at hjælpe med at rense blodet. Det er det, man kalder en dialysemaskine. Den er bare ikke særlig praktisk, den her store maskine. Derfor så er man nødt til at komme ind på sygehuset flere gange om ugen, mange timer hver gang. 2.500 danskere er i dialysebehandling for deres nyresvigt. Der er heldigvis et alternativ til dialyse, nemlig nyretransplantation, hvor man får en ny nyre, enten fra et familiemedlem eller fra en afdød donor. Vi laver 230 nyretransplantationer om året i Danmark. Det vil sige, at der er slet ikke nok nyre til alle de her patienter, som har brug for ny nyre. Derfor er det ekstra vigtigt, at alting går, som det skal, efter en nyretransplantation. Det værste, der kan ske efter en nyretransplantation, det er, at der kommer en blodprop i nyrens kar. Så vil nyren gå til grunden, og vi er nødt til at fjerne den igen. Så er patienten jo tilbage til den her store dialysemaskine. Men hvis nu vi kan opdage det på et tidligere tidspunkt, så kan vi faktisk gå ind og operere igen og fjerne blodproppen, og på den måde redde nyren. Så vi satte os for at teste en ny teknik til at opdage de her blodpropper på et tidligere tidspunkt. Ved hjælp af en lille slange kan man udhente vævsvæske direkte fra det organ, man vil undersøge. Og på den måde så kan vi løbende overvåge stofskiftet ved hjælp af det her mikrodialysekateter, som det hedder. Når man som forsker skal opsætte sin forsøg, så er det enormt vigtigt, at man får fat i de helt rigtige forsøgsdeltagere. Grisen, det er det dyr, som minder allermest om mennesken, især når det kommer til nyrerne. Så vi fik fat i en flok grise, der ellers var på vej til slagteriet, fik dem ned i vores forsøgskælder ude på Skejby sygehus i stedet for. Så fik vi dem bedøvet efter alle kunstens regler, og vi frilagde deres nyrer. I nyren lagde vi så det her mikrodialysekateter til at udhente vævsvæske, og samtidig så målte vi på, hvor meget urin der blev lavet, og hvor meget blod der kom til nyren. Efter noget tid, så gjorde vi nogle af nyrerne syge. Vi lavede simpelthen en blodprop. Ved hjælp af den her teknik, så kunne vi i løbet af 30 minutter se, at der var et stort problem i nyren. Så vi opdagede det simpelthen tidligere med den her teknik. Det er vores håb, at mikrodialyseteknikken med tiden vil kunne komme nyretransplanterede patienter til gavn, sådan så vi kan opdage de her meget farlige blodpropper i tide til at nå at redde nyren. Tusind tak for jeres opmærksomhed.